Har du varit med då? Jag menar nya sång. Jag är räckast. Nej, du ska ha verkligen mat. Okej! Okay. Steg virker. Det virker lidt. Hey, der var det til hejklæde. Så er vi med hej. Ej, det bliver... Mm. Stop. Nu springer det, Jesus. Og jeg husker. Så når jeg springer ud. Mm. Så vil du bare torse af det. Du kan bare tage det nu ud. Den bedste er det. Jeg kan nu, det er kændigt. Skal du tage det ud? Wow. Godt nok. Sweetie, godt nok. Wow. Ej, det er som udenom. Ja. Nu kan vi nå det der til tørskud. Jeg tager det for ordentligt.